Solen sender stråler ned til jorden, som bliver reflekteret tilbage i atmosfæren. Jorden absorberer varme fra strålerne, og det giver jorden et rart klima. På grund af den øgede mængde af drivhusgasser i atmosfæren, kan solens stråler ikke reflekteres tilbage i rummet. Jordens temperatur stiger derfor. På grund af den stigende temperatur smelter indlandsisen, og det truer forskellige dyr, såsom isbjørnen. Havstanden vil derfor stige og oversvømme lavtliggende øer og byer. Det kan man gøre noget ved. Man kan fx genbruge, tage cyklen i stedet for bilen, eller hvis man er afhængig af bil, kan man købe en elbil.